farveblindhed. Alexander, Emilie og Louise. 8% eller 200.000 danske mænd er farveblinde, mens ca. 0,5% eller 10.000 af kvinder er farveblinde. Den mest almindelige defekt i farvesynet er rød-grøn blindhed. Det er sjældent, man er farveblind over for blåt. Kvinder har en lavere tendens for at arve sygdommen, hvor mænd har en større tendens. Årsagen til det er, at kvinder ligger inde med 2 X-kromosomer, altså XX. Så hvis de nedarver et normalt kromosom sammen med en, der bærer en mutation, vil det ikke være muligt at se. Der er meget mindre sandsynlighed for, at 2 kopier er defekte sammenlignet med kun 1. Kvinderne skal altså ligge inde med 2 gener for at få farveblindhed, hvorimod at der kun skal 1 til, når det skal opstå hos mænd. Ved at kigge på denne stamtavle kan vi se, at manden, som har en større chance for at det er manden, der har en større chance for at have sygdommen. Han er syg, som vi ses i den firkantede sorte i generation 1. I næste generation ser vi på træeren, som er en bærende, en kvindelig, for sygdommen. Og først i generation 3 ser vi et tilfælde med sygdommen igen, som er en mand. Dette er en recessiv stamtavle, da man kan se, at der springes over i generationer. Hvad er genotype? Den sammensætning af gener, et individ har med hensyn til en egenskab, kalder man for et individs genotype. Hvad er fænotype? Fænotypen er det eksakte udtryk af generne for en egenskab. En mand har, når han er rask, et normalt Y-kromosom og et normalt X-kromosom. Når manden er syg, har han et normalt Y-kromosom og et muteret X-kromosom. En kvinde, når hun er rask, har enten 2 X normale kromosomer eller et normalt X-kromosom og et muteret X-kromosom. Hvis kvinden er syg, så har hun 2 muterede X-kromosomer. Farveblindhed er en kønsbunden genetisk sygdom. De gener, der producerer fotopigment, bærer ikke på X-kromosomet. Hvis der mangler nogle af disse gener, eller at de er beskadiget, vil man kunne blive farveblind. Som sagt tidligere er sygdommen hos mænd meget højere for farveblindhed, end hvis det var hos kvinder, fordi manden kun har et X-kromosom. Denne sygdom er recessiv, da den ofte springer en generation over. Her er det manden, der bærer det syge X-kromosom. Som man kan aflæse i tabellen, kan manden ikke give syge X-kromosom videre til sin dreng, mens hans datter har 50% chance for at modtage X-kromosom. Hvis datteren skal blive farveblind, kræver det, at det syge X-kromosom får både moren og faren. Alle døtre bliver bærer, hvis allelen er recessiv, og alle døtre vil udtrykke fænotypen, hvis allelen er dominant. Hvordan er denne sygdom hos det enkelte individ? Der er ikke direkte en mental udvikling i den genetiske sygdom farveblindhed. Det nedsatte farvesyn skyldes en arvelig disposition. Dog vil personen, der er farveblind, få indskrænket sine muligheder sammenlignet med en ikke farveblind person. Det er ikke en direkte sygdom og indeholder ingen muligheder for at udvikle andre sygdomme. Der er ingen progression i denne sygdom. Farveblinde kan leve et helt almindeligt liv, uden at vide, at de har et mindre synsdefekt. Det er først i voksenlivet, hvor man skal vælge et fremtidigt erhvervsliv eller erhvervsjob, at det er en god idé at blive testet. Man kan fx ikke få en karriere inden for politiet, hvis man er farveblind. Farveblindhed kan ikke direkte helbredes, men kan afhjælpes i visse situationer med filterglas i enten briller eller kontaktlinser. Hvis man har svært ved at skelne mellem røde og grønne nuancer, kan et rødt filter hjælpe. Muligheder for at genteste. Man kan sagtens genteste farveblindhed, men man vil som regel ikke gøre det.
da det ikke er en slem sygdom. Karyotype. Karyotypen er det samme som hos normale mennesker, altså 46 kromosomer. Fjernelse af foster. Det kan lade sig gøre at fjerne fosteret, men man vil som regel ikke gøre det, da det på ingen måde er en livsfarlig sygdom, og det er noget, man sagtens kan leve med. Der er derfor ingen muligheder for at fjerne fosteret, men det kan lade sig gøre, hvis man vil. Tak fordi du så med.